Hvad er en rigtig mand? En rigtig mand er en, der kan stå ved sig selv, og har en pik og 2 kugler, og en, der også kan forsørge. Ja. En, der har en diller, og en... Ja, en, der kan stå ved sig selv, som jeg lige har sagt. Det er svært. Måske en, der tør at sige sin mening, tror jeg. Men han skal i hvert fald respektere kvinder, og ikke behandle dem som objekter. Og han skal bruge sin charme i stedet for bare at være plat og tro, at han kan gå rundt og spille totalt sej, og så er han super nice. En mand, der er højere end kvinde. Stor. Veltrænet. Ærlig. Det er det. Så jeg tror, det der betegner en mand, det er nok en person med en diller. Fordi får man den fjernet, så betegner man sig vel ikke rigtig som en mand. Er det mand, det onanerer? Det gør alle vel. Det er vel normalt for drenge, altså. Jeg synes ikke, man kan sige, at det er bare klamt at gøre, altså. Sådan er det. Jeg har aldrig hørt om en dreng, der ikke er onaneret. Eller mand. Det ved jeg ikke. Det tror jeg, ja, det er vel en del af det at være mand, så det er vel også mandligt. Ja. Eller, jo. Jo, det er det. Eller det er ikke overmandigt, men det er heller ikke feminint. Det er ikke ligefrem mandigt, men alle mænd gør det selvfølgelig. Tror jeg. Mit syn på en mand, det går sådan helt tilbage fra sådan noget animalsk noget. Med at man skal gerne kunne leve så mange af sig selv som muligt. Eller sprede sin... Ja, så flest børn som muligt, tror jeg. Og det kan man ikke rigtig få hver anden. Så som sådan er det ikke så mandligt. Jeg vil ikke sige, det er det, der gør en mand til en mand, men altså, jeg vil bare sige, det var en normal ting at gøre. Det ved jeg sgu ikke. Det tror jeg, det er det vel ikke. Det er vel noget, man gør, hvis man har lyst til det, og ja, det synes jeg ikke er mandigt. Det er ikke, fordi det er mandigt. Det er heller ikke, fordi det er umandigt. Nej, det synes jeg ikke. Altså, det er ikke mandligt, men det hører med. Det er bare en selvfølge, tror jeg. Er det mandligt at være far? Ja. Ja. Eller... Det er vel mandigt, men det er jo godt at være far. Altså, hvis en enlig mand har et barn, så er der er nogle kvinder, de her tøjtekvinder kan nok ikke lide det. Men de kvinder, som er ude efter noget, jeg tror, de synes, det er rigtig mandigt, at en mand kan have det ansvar at være far. Ja, det er det. Helt sikkert. Altså, han kan passe på sin lille barn, hvis han kan det, og han har styr på dagen. Ja. Meget. Det er vel mandigt at være far til mange. Ja, på en måde, fordi du har ligesom været mand nok til, at du har kunne skabe et barn til. Ja, det er vel mandigt. Så har du gjort det, som en mand er sat på jorden til, eller hvad man siger. Ja, for det betyder, at man kan tage sig af folk. Ja, men en mand, når man har haft sex første gang. Ikke nødvendigvis. Ikke hvis personen kun er 12, så vil jeg ikke sige, men altså... Man er nok ikke så meget en mand, hvis man er cølibat, eller hvis man er jomfru, men man bliver ikke en rigtig mand, første gang man har sex. Nej. Der er mange idioter, der får lov at have sex. Det gør dem ikke til en mand. Derfor kan de stadig godt være barnlige idioter. Man kan godt være mand før, synes jeg. Det synes jeg godt, man kan. Lidt. Hvornår bliver man en mand, og hvad skal man gøre for at blive det? Er det nok bare hans specielle alder? Der er nogen, der aldrig bliver mænd, vil jeg sige, det er dem, der bliver ved med at lege små legebørn. Men er en rigtig mand, når man kan prioritere andre over sig selv. Og når man kan holde sit liv sammen. Og når man kan bruge sin charme, og ikke bare være fuldstændig plat, og ikke bare tro, at alt bliver givet til en. Og man kan tage sig sammen og kæmpe for det, man vil have. Nej, det er det ikke. Han skal finde sig en kone. Han skal være loyal og alt muligt. Og han er nødt til at træne lidt også. Så, det er en mand. Når man føler sig klar til det. Eller hvad? Det ved jeg ikke. Altså når man... Det ved jeg ikke. Jeg vil sige, at det er, når
personen stopper med at tænke på, at det skal være en mand. Jeg synes, det er mandigt at skabe sig en familie og lave sit eget liv. Synes jeg. En rigtig mand ifølge dig, bliver han gift, eller lever han livet med en masse forskellige kvinder? Det kommer an på, hvad han selv har det bedst med, men så længe han er ærlig overfor dem, han er sammen med, og siger, at han ikke er til langvarige forhold, altså nu til mange piger, eller omvendt. Han prøver en masse kvinder, og så bliver han gift. Han behøver ikke at blive gift, men hele livet med en hel masse forskellige, det er ikke helt. Det er ikke rigtigt. Det er ikke en rigtig mand. Jeg vil nok sige, at han skulle blive gift. Ja. Han lever ikke, altså... Det er et valg, man tager, for der er nogen. Jeg synes, man er en rigtig mand, hvis man kan sige, jeg kan ikke være sammen med en kvinde, altså hvis han lever sådan. Så han simpelthen kan sige, hvis han kan vide, at han ikke kan klare at være sammen med en kvinde hele livet, så er han mand til at vide, at det ansvar kan han ikke have. Hvis han kan have ansvaret, så er det meget mandigt at ture og prøve. Det kommer an på, om han kan stå til ansvar for det, han gør. Synes jeg, om han kan stå ved det. Hvad er de 3 mindst mandlige ting, du kommer i tanke om? Det er, hvis du glæder hår, bruger make-up som dreng, og barberer ben. Speedos. Mænd, der bliver vokset for voksbehandlinger. Og mænd, der ser Dr. Fed og står ved det. Når ens tøj ikke må blive beskidt, og ens sko ikke må blive beskidte. Og man putter creme på benene. Og når man går i solarie. Folk, der siger fabulous, og folk, der, eller mænd, der rærer sit hår med midterskilling, og også speedos. Det må være et bidet. Det er simpelthen, det virker lidt for bøsset at sprøjte vand om i numsen. Det må jeg indrømme. Eller ja, bøsset, det man er også mand, når man er bøsset, men det virker ikke særlig mandigt. Farven lyserød. Og folk, der godt kan lide at være i haven. Folk, der godt kan lide at være planter. Hvad er så de 3 mest mandlige ting, du kan komme i tanke om? Dyrker sport. Og hviler af sig selv. Og forsvarer sin pige. En, der træner meget. En, der er ærlig. En, der ikke slår piger. Prutter. Folk, der går rundt og prutter offentligt og gør det med vilje. Øl og skæg. Jeg synes, det er meget mandigt eller cool at kunne spille musik. Der er bare et eller andet mandigt over, når man står og kan spille super fedt på et instrument. Eller jeg synes, det er mandigt at have skæg. Eller ikke mandigt at have skæg. Jeg synes, det gør i hvert fald noget til, at man kommer til at se mere mandigt ud skæg. Det er også ret cool. Kan du give et eksempel på noget, man gør i dagligdagen, som er mandigt? Man ser fodboldkamp med gutterne. Man drikker øl, man spiller, man har en sjov, man råber, man skændes. Måske en lille slåskamp. Det er, hvad der sker. Ja, vinterbadning. Det er selvfølgelig kun om vinteren. Men ja, det synes jeg er rigtig mandigt. Det ved jeg ikke. Eller hvis man er homoseksuel, så stadig har overskud til kæresten og har lyst til ham stadig efter en lang dag på arbejde. Kan du nævne en feminin ting, som mænd kan finde på at gøre i dagligdagen? Ja. Ja, og gå i solarie. Det er virkelig, virkelig femset at gå i solarie. Det er rigtig, rigtig klart. Jeg synes i forhånd, det er dumt, når piger gør det. Når mænd så gør det, så er det bare helt galt. Hvis du var en kvinde, hvad ville du så gå efter i en mand? Jeg ville gå efter en mand, som var sød, og så må han gerne være pæn, men det er ikke det mest vigtige. Jeg synes, det er vigtigt at have, og jeg vil gå efter en mand, som kunne finde ud af at starte en samtale, og snakke i telefon lang tid, og ikke bare sige hej, og så være stille i den anden ende, og overlade samtaleemnet til den anden. Og så vil jeg gå efter en mand, som var sjov, og som man kunne grine sammen med. Ja, det er nok det. Han skal ikke være en følebamse. Altså, han skal ikke være sådan, nej, jeg flækkede min nej.
Ej, han skal kunne passe på mig, han skal kunne være mandig, jeg skal kunne ligge på hans bryst, og jeg kan føle mig tryg hos ham, og han vil altid kunne høre på mig, og han vil aldrig være flov over mig, og han vil aldrig prøve at lave noget om på mig. Kan du komme i tanke om en mandlig profession? Det er sådan noget, man står tidligt op as hell om morgenen, før fanden tager sko på, eller hvad det hedder, tøfler, eller hvis han... de der snære sko på sådan nogle. Og så laver det her store, hårde håndarbejde, hvor man ligesom kaster rundt med skrald og lugter meget dårligt, når man selv kommer hjem. Så tager man et bad, og så er man ellers sådan, så har man hele dagen efter klokken 10 eller sådan noget, så har man hele dagen til bare lave det, man har lyst til. Være sød med konen, børnene og lave dem morgenmad, når de er i skole. Så kan man lave lækker mad, til de kommer hjem, eller noget, eller se tv, eller falde i søvn og bruge det, men det synes de selv styrer. Smed. De arbejder. Det er varmt. De sveder meget. Flest af dem har en god krop. De arbejder med tunge ting. Pumper hele dagen nærmest. Så derfor. Er der noget tidspunkt, hvor man holder op med at blive en mand? Ja, det vil jeg helt klart sige. Når man mister selvrespekten for sig selv, ligesom når man giver op på livet, det synes jeg, det er nok noget af det mest umandige, man kan gøre.